startede med at flytte herop, der boede jeg ved mine forældre. Og så kom vi herover, der var grillbar. Så sad vi herinde, det var mange unge mennesker dengang. Og så gik vi hjem, og så, jamen, så blev jeg jo 18, og så kom jeg ind i bodegaen. Jamen ja, udover at servere øl og lave duer, vi har sådan nogle duer, hvor de kan vinde 10.000 på. Tør boer her, tør maskebær og vaske glas og sådan noget. Fylde ind, fylde øl ind. Og så læser jeg sådan lidt op, så de kan høre, hvad der sker ude i byen. De kommer jo ikke så mange steder alle sammen. Nogle de kommer faktisk ikke ret mange andre steder end her. De synes, det er hyggeligt at gå herover. Mona vil rigtig gerne spille kort. Hun er tit taget ud i kolonihavehuset jo. Men kan hun se, at hun får spillet kort, så bliver hun gerne. Men altså, der er også mange af de andre kunder, der gerne vil være med til at spille kort. Så hvis vi ikke er så mange, og der er tid til, så gør vi det. No. Ah, den holder jeg. Nej. Jeg vil sige, at man skal passe på ikke at knytte sig for meget. Man skal stadigvæk kan veksle mellem, når man er på arbejde, og når man er venner. Ellers så kan der godt blive noget der. Men man kan godt komme tæt ind på dem og hjælpe dem og sørge for, at de måske kommer derhen, hvor de skal, hvis man skal køre dem nogle steder eller et eller andet. Det kan jeg sagtens tilbyde, men det bliver ikke mere end det. Jamen, han var sådan en, alle snakker med. Jeg lyver ikke, hvis jeg siger, at han kom hver dag. Viggo, han mangler aldrig penge. Så det er jo sådan ligesom en bank for alle, der kom ind. Så lånte de penge af ham, og så kom de tilbage og solgte et eller andet et uge eller... Jamen, her var sådan en lille krejler, de alle sammen havde med at gøre. Nogle af dem, de er jo døde, ja, dem har vi jo mistet, så de hænger jo der. Og dem mindes vi så dernede og kigger lidt på dem en gang imellem. Der er der selvfølgelig nogen imellem, man savner. Det vil der være, men vi har også været til rigtig mange begravelser, vil jeg sige. Altså, udover at vi har mistet mange kunder, synes jeg også, det ser ikke pænt ud at gå på bodega. Det kan man godt se, der kommer ikke så mange. Havde vi nu kaldt det café, så kunne det godt være, der kom nogle flere. Så ville det nok også være dyrere. Det har ikke været nogen dans på Rosa altid. Jeg har fået, dengang vi havde fadøl, der kom der en ind. Han kastede et glas fadøl i hovedet af mig. Jeg ved faktisk ikke, hvor jeg fik kræfteren fra, men han røg ud. Han stod og holdt på en af de der pæle der og sådan. Men han kom ud, og så har vi haft noget slagsmål med rockeren 20 år tilbage. Og... Nu har jeg snakket og set mange i fjernsynet også, der har haft værtshus, der siger det samme jo, ikke? At de mister kunder, og der sker ikke så meget, men de prøver at holde liv i det på både den ene og den anden måde. Altså, fordi så længe jeg kan, så tror jeg, jeg bliver her. Det er fandme rigtigt, hvad jeg siger.